Jeg vil vise, hvordan man skifter, eller hvordan vi skifter næsehjul til et med indbygget vægtmåler, fordi det er meget vigtigt for, at man får en god kørsel. Vi har et chassis fra Alco. Alco Vario X. Man kan se, at det er med huller i. Så det er et letvægt. Man sparer 30 kilo. Men det er en helt anden snak. Nå, jeg vil pakke det nye ben ud her. Eller næsehjul er det jo. Så stor eller lang som den er, så vil jeg ikke tippe den. Så jeg har indbygget lift i indkørslen, så det vil jeg lige åbne. Eller indbygget krav er det jo. Jeg vil starte med at demontere det gamle hjul. Nu gør vi ved lige at sænke det stramme. Så man kan se her, så var det vel smurt. Det lige sammen igen. Skrive på skærmen, hvad forskellen i vægt er, og det står også i beskrivelsen. Som man kan se her, så er der en vægtangivelse, og på denne her vogn, der må man have 100 kilo. I det her tilfælde, der skal man også se, hvad må bilen have på kuglen, og her, der står der også, hvor mange kilo næsehjulet kan tåle, og det er også 100 kilo. Og det ligger vi også og kører med, så det er fint. Så skal vi adskille det her igen.
Ja. Som man kan se her, er det her også smurt. Det er dejligt. Som man kan se, så sætter vi hjulet på, fordi så er der lidt vægt på for at få den ned igennem. Det kan godt drille lidt. Ved at prøve at køre næsehjulet op, så det man kan se, det er, at det ligesom tipper op under. Det kører ligesom op under sig selv. Det vil jeg lige prøve at vise jer. Jeg lige prøver at køre derned igen. Så først kører det ligesom lidt ned. Ligge lidt op under sig. Så. Så skal man måle fra center af næsehjul til center i hjul. Det vil vi lige prøve. Ja, så kan man se, hvad vægten er. Nu skal vi lige indstille den, så vil jeg så håbe, at vægten ikke er de 140 kilo, som der står. Nu må vi se. Nu skal vi måle, hvad der er for center næsehjul
til center i jul. Det vil jeg prøve med min tommestok her. Så er det midt jul til midt jul på næsehjulet. Det er 3 meter og 92. Og så skal man måle igen. Fra center af hjul til center af koblingen, hvor den kommer på vognen. Det prøver vi også at gøre. Det noterer vi også lige. Så kan man se betegnelsen LS af det sidste mål vi tog. Så det er LS og LR. Så det vil sige, at man skal sige meter og 70 divideret med 3,92, så får man kiloen. Så det prøver vi lige at regne ud. Nu har vi regnet ud, at der skal være ca. 120 kilo i den beregnede støttehjulsindikator. Vi kan lige gå ned og se. Fordelen ved det her næsehjul, det er, at hvis man er på færgeoverfarter, så kan man tage, eller lignende, så kan man tage næsehjulet af rimelig nemt. Det vil vi lige prøve at vise, hvordan man gør. Først kobler vi den lige på vognen på bilen igen. Så er der en split, man tager ud. Ligesom den split, der er her. Jeg vil lige vise den på den anden side. Først tager jeg den lige af her. Lægger vi den der. Tager man den af. Der. Så vil vi prøve at sætte det på igen. Thank you.
den udregning, vi lavede før, viste, at vi måtte have, eller 120 kilo svaret til 100 kilo. Så i og med, at vores vogn viste 140 kilo, så er det kun 20 kilo overlæs, eller ikke overlæs, men for meget. Men nu er der jo heller ikke vand på og sådan nogle ting, så når vognen er færdigpakket, så må vi lige se, hvad den er på igen. Tak fordi du ser med. Husk at trykke på abonner og smid gerne en kommentar. Husk at følge, like og abonner. Vi er på Instagram, Facebook, YouTube, Twitter. Og så har vi også bloggen. Husk at læse med.